Nu kommer far til fire vikingerne. Søs, jeg flytter hjemmefra. Hele min familie er blevet skør. Familieterapi? Ja. Vi skal alle sammen leve som vikinger. Man kan, hvad man vil. Er I klar? Ja. Og dit fornemme vikingenavn, det er... Fiskeøje. Far, har du givet vores Bodil væk? Det er jo bare et tøjdyr. Far, det er fuldstændig ligesom at forære et familiemedlem væk. Du er en færdig mand. Far til fire vikingen kommer til efterårsferien.